Det er en trist dag i dag. Det er en trist dag for mig, fordi jeg går imod mine egne principper. Men hvad gør jeg ikke for jer? Hvad vil jeg ikke gøre for jer? Og Audi siger, den er sjov. Audi siger, den er hurtig. Nu har jeg selv haft et par RS6'er, så jeg ved godt, hvad Audi mener, når de mener med, at den er sjov og den er hurtig. Problemet er bare, at den her larmer ikke. Den koster lige så meget som mit hus, og de siger, at den er rigtig sjov at køre. Lad os prøve at finde ud af det. Det er nemlig en Audi e-tron GT RS Quattro bla bla bla. Jeg kan blive ved. Men gør den endelig bilen sjov? Er det en sjov bil? Altså, den er flot. Det kan vi ikke komme udenom. Og jeg har rådet med de her biler faktisk i over et par år. Både Audi'en her og Porsche Taycan'en. Så i dag skal vi teste den, og så se, hvad sådan en GT RS kan. Hvad kan sådan en her overhovedet? Jeg er jo ikke vant til det her. Jeg kan ikke lide at sige det, jeg siger nu. Men jeg kan faktisk meget godt lide fronten på den bil her. Jeg synes, den ser super godt ud. Fed kombination med det her blanksorte detalje og de her totalt fede lygter. Og ved du hvad? Det vigtigste detalje, som jeg må faktisk tage hatten af for Audi, det er, at de her gælder, som er blevet lavet, der er faktisk hul igennem. Det vil sige, den går ind og køler bremserne ned, og så kommer det ud her. Altså, det er ikke fake. Altså, det er ægte. Og det ser man altså ikke så tit mere. Så nu ved jeg ikke, hvorfor den skal køle bremserne ned, fordi man bruger jo ikke bremserne i sådan en her. Der er så meget modstand i. Men hvis du nu skulle bruge det, jamen, så er det ikke gjort klar. Altså, hvor bladet er det ikke lige? Men når det er sagt, så kan jeg faktisk rigtig godt lide den bil her. Hvad kosmetikken angår. Kørselsmæssigt, det kommer vi tilbage til. Men vi snakker om det ydre, så er den så flot designet. Altså, det er helt mærkeligt for mig at stå og sige det her. Det er en elbil. Altså, det er en elbil. Og den er flot. Den er pænere end Teslaen. Jeg er ked af det, men den er flottere end Teslaen. Og det er det, jeg ikke forstår ved Tesla-ejere. Jeg vil gerne have en elbil. Jeg vil gerne have noget, der ikke siger noget. Hurtigt. Hvad sker der? Hvorfor er der ikke nogen, der køber sådan noget her? Nok om at rose bilen, hvor flot den er, og det ene og det andet. Men der er selvfølgelig nogle ting ved den, som irriterer mig grænseløst. Nu er jeg jo selvfølgelig vant til Mercedes, hvor det fungerer, og det virker, og er bare generelt noget bedre. Men hvad er det her? Altså, hvorfor er det, når jeg tager fat i håndtaget for at åbne døren, at der går lige et splitsekund, før ruden går ned? Altså, hvorfor? Altså, man kan mærke modstanden. Man kan mærke modstanden i, at ruden skal arbejde. Og sådan gør den på alle dørene. Altså, hvorfor har man gjort det på den måde? Vi har monteret et par 22-tommer. Lige lidt reklame for os selv. Men et par 22-tommer fra Axe i 9x22, 10,5x22 med 305 bagdæk. Ekstrem konkave. Og som sagt, bilen her har luftundervogn. Det vil sige, man kan justere højden på den, så man kan få den til at være i den perfekte højde, når man ligger og kører rundt af Åle Boulevarden ind i København og flasher sine guldure og så videre og kører en elbil. Baglygterne her, det ligner til gengæld noget, der kommer fra et rumskib. Men det vigtigste detalje, det er selvfølgelig det her. RS. Rimelig sindssygt. Det tror jeg ikke. Men det finder vi ud af. Fed bagende. Hækspoilen her burde gerne kunne komme op og ned, men det kan vi ikke lige få den til at fungere. Jeg har ikke nørdet elbiler så meget, men det skal vi nok finde ud af. Ellers mega fedt med diffuseren i blank sort. Generelt detaljerne på den bil her er rigtig godt skruet sammen. Bagruden til gengæld er noget møg, fordi når du sidder inde i bilen og kigger ud af bakspejlen, så har du cirka så meget her, 10 cm at kigge ud af. Så stakkels dem, der skal lave rodetoning på sådan en her, det sad jeg lige og tænkte over. Men når alt kommer til alt, så synes jeg faktisk, kombinationen på bilen er præcis som den skal være. Den rette farve, rette kombination, og så er det en RS'er. Men vi skal ud og køre den, og så skal vi se, om det er en RS'er. Altså, hvad er det, der gør den her bil til, at den kan egne sig til at kunne bære det mest legendariske skilt, Audi nogensinde har produceret? Altså, man siger jo, at skønheden kommer indfra. Det ved jeg ikke, om det gør her, men det er også lige meget. Man kan sige, der er nogle ret lækre detaljer her inde i bilen. Det er selvfølgelig alt det her Alcantara med nogle røde syninger, Alcantara på rattet, Alcantara på instrumentet deroppe, head-up display, og så er der selvfølgelig det her carbon her, som jeg ved ikke, om det er den lokale folie, men der har gjort det nede ved Audi-fabrikken. Lad os antage, det er original carbon. Det ser meget fedt ud. Det er super fint, alt det her. Man kan sige, det jeg faktisk er størst fan af, det er sæderne. Jeg kan rigtig godt lide sæderne. Og det er med luftkøling og med selvfølgelig
det vi kalder i Vestegnen for løgrister, altså sædevarmer i. Alt i alt, så er det faktisk en meget fed bil indvendig, men det irriterer mig grænseløst med den bagrude der. Sådan, se hvad det er, jeg mener. Altså, man kan jo ikke, altså, hvad er det der? Hvorfor har man overhovedet sat en bagrude i? Altså, det har ingen funktion. Jeg gider faktisk ikke fortælle mere om den lortebil her, for at sige det pænt. Nu er vi ude og køre i Audi'en. Det er helt mærkeligt at køre en elbil, altså. Men altså, den kører okay, den kører fint. Den kører meget fint. Den er stiv i undervognen, og nu kører vi selvfølgelig også i komfort. Og hvis vi kører i efficiency, jamen, så mister den altså noget effekt. Og det er jo klart, den skal jo være så effektiv som muligt. Men altså, når man så kører i dynamic, så kommer der sådan nogle halv fake lyd ud af højtalerne, og den prøver faktisk at sige noget. Men altså, når man så trykker til den, så sker der fandme et eller andet. Det er overhovedet ikke, fordi den er langsom. 600 et eller andet heste. Det var faktisk meget sjovt. Hvis I prøver at gøre det igen. Altså, hold nu op. Det, der irriterer mig allermest ved sådan en GT RS'er her, det er luftundervognen. Fordi bilen er faktisk mest sænket, når du kører i efficiency mode. Hvorfor er det ikke dynamic? Altså, hvorfor har man ikke det mest sænkede niveau i det mest brugbare program? Altså, i dynamic. Hvorfor er det i efficiency? Jo, så kan der nogen, der vil sige, jamen så er det fordi, der kommer mindre luft under bilen osv. osv. Men altså, når du kører en tur igennem strøget og skal se smart ud, kører ikke efficiency jo. Hold nu op. Det er jeg faktisk kom frem til med sådan en her, fordi jeg havde en kunde på et tidspunkt, som havde sådan en her, og vi smed nogle hjul på. Og det var sådan en Edition 1, den var der kun produceret 200 stykker af, med nogle lækkert udstyr og så videre. Men man kunne faktisk høre netop på den, at når man lige fyrede den af fra 0 til omkring 90, så var det som om den sådan lige skiftede gear ved 90, og så kom der bare ryk på igen. Altså, hvor man kan sige, mange andre elbiler, jamen når du så fyrer den af, så har de jo masser af overskud i starten, og så dør de sådan lidt ud. Men det kan du sgu ikke sige om den her. Altså den kan godt flytte sig. Den kan flytte sig rigtig, rigtig meget. Det kan man godt leve med, hvis man ikke er til elbiler, og man ønsker sig en elbil. Altså, overraskende nok. Altså, det er jo for sindssygt, det her jo. Altså, det er sgu en meget sjov bil. Det er det. Jeg må tage det tilbage i mig. Det må jeg altså. Men vil jeg have en? Ej, det vil jeg fandme ikke. Det vil jeg sgu ikke. Altså, det er meget sjovt nu. Vi har det sjovt at gå ud og køre i den og så videre. Men jeg skal sgu ikke have sådan en her. Altså, det kan jeg ikke. Den siger jo én ting. Og det her lyd, som den giver, hvor det lyder faktisk, som om man sidder i en eller anden rumskib og er på vej ud af jordens kreds. Altså hvorfor gør den det? Meget sjovt. Meget sjovt. Man sidder ekstremt godt i de sæder her. Det gør man. Jeg synes faktisk, man sidder lidt bedre i dem her, end man gør i en R6'er. No shit, det gør man altså. Noget, der faktisk irriterer mig, det er kølingen i sædet. Den larmer helvede til. Fordi der ikke er motorstøj, så hører man sådan noget der. Altså de støjer jo rigtig meget, men det er jo måske også bare mig. Så synes jeg faktisk, i forhold til vinden, altså udefra, når man er ude at køre, så er den faktisk meget støjsvag. Det, man sådan kan høre mest, det er faktisk dækkene, hvilket er imponerende nok. Altså... Hold nu op, mand. Den kan et eller andet. Det må jeg sgu give den. Jeg prøver sgu aldrig at sige, men det må du ikke tage med. Og sensorerne her. Altså, hvem har lavet det her? Altså, man har sat en 360-graders kamera lige her. Det er også fint nok i sig selv. Så har du en radar her, og så har du en adaptiv fartpilot lige ved siden af. Altså, man kan sige, hvis du ligger og kører bag en lastbil, der lige kommer ud på fra en byggeplads på motorvejen, så garanterer dig for, at det her, det er det mest sårbare på bilen. Og det er altså ikke det billigste. Hvorfor har man ikke beskyttet det? Vi skal prøve 0-50. En meget hurtig 0-50. Og den her skulle gerne have launch control. Så jeg tænker, vi skal lige prøve at sætte den i dynamic. Så sker der et eller andet. Og traction control skal være helt off. Pedal to the metal, det gider den ikke engang. Audi Pre-Safe nødbremsesystem slukket. Hvorfor gør du sådan ved os? Altså, hvad er det her? Vi laver det, der hedder en converter lounge. God gammeldags converter lounge. Er vi klar? Det gik sgu da meget hurtigt, det der. Så kommer vi til det helt store spørgsmål. Kører den som en RS'er? Er det en RS'er? Hvor fanden i helvede er det sgu ikke en RS'er? Den kører heller ikke som en RS'er. Den vil aldrig nogensinde blive til en RS'er. Men hvis vi snakker elbiler, så kører den som en RS. Så er det en RS'er. Der er ingen tvivl om det. Der er ingen tvivl om, at den bil her, den kører
exceptionelt godt. Den er præcis som den skal være, hvis vi snakker elbiler. Men hvis vi skal sammenligne det med rigtige biler, altså, hold nu op. Bare fordi du giver den et skilt, der hedder RS, betyder det ikke, den er RS'er. Der er aldrig nogen, som bliver en RS'er. Uanset hvor flotte Alcantara-sæderne ser ud, eller det ene, eller det andet, eller det tredje. Men ja, køb dig en elbil, ikke? Køb dig en fucking elbil, mand. Lad være med fucking ringe til mig.